Den soldaviske atomforsøgsstation i Sprott har opsendt den første bemandede raket til månen. Ombord i rumskibet befinder sig Tintin, Terry, kaptajn Haddock, professor Tournesol og ingeniør Wolf. 133 meter i sekundet. Far forløber normalt. Jorden kalder. Jorden kalder. Kom ind, måneraket. Jorden kalder. Jorden kalder. Kom ind, måneraket. Jorden kalder. På jorden venter man ængstligt på livstegn fra raketten. Uafbrudt forsøger man at komme i forbindelse med de fem rummænd. Har de mistet bevidstheden under det vældige tryk i starten? Hallo, hallo. Jorden kalder måneraketten. Kom ind, måneraket. Hallo. Jorden kalder. Tænk, hvis vi har begået en fejl i beregningerne. Det er en katastrofe. De skulle have svaret for længst. Hallo, hallo. Jorden kalder. Skifter. Langt derfra, i byen Snorre, i nabostaten Bordurien, er efterretningstjenesten også ivrigt optaget af at lytte. Hallo, hallo. Jorden kalder måneraketten. Kom ind, måneraketten. Det er også en kedelig streg i regningen for os, hvis de alle er omkommet. Det kan vælte vores planer, så vi må begynde forfra. Hallo, kalder måneraketten. Svar, skifter. Det er hunden. Terry svarer. Så er den i hvert fald overlevet starten. Åh, hvor er jeg? Nej, lad være med at slikke mig, Terry. Jo, nu husker jeg. Det er frygtelige pres. Jeg må have været besvimet. Hallo, måneraket. Kom ind, måneraket. Hallo, hallo. Tintin her. Jeg er netop kommet til mig selv. Øjeblik. Jeg skal lige se til mine kammerater. Tak. Jeg har det fortræffeligt. Men du prøver ikke at bilde mig ind, at vi er på vej til månen, hva'? Hallo, måneraketten her. Kaptajnen er også kommet til sig selv. Og nu, professor Tournesol. Og nu, Wolf. Alle er friske. Hvilken position har vi? Hallo, jorden her. I holder den beregnede kurs og er i øjeblikket 4.000 kilometer fra jorden. 4.000 kilometer fra jorden? Forstår de da ikke, mine herrer, hvilken fantastisk eventyr vi oplever netop nu? Det er netop til at tro på. Jeg drømmer ikke om at tro på alt deres evprofessor. Lad mig komme ud af denne her kasse. Så de er skeptisk, men hvis de lige ser her... Store! Se dækslet! Det er DuPont og DuPont! Hvad var det, der vækkede os? Vi fik en lille lur. Det er vel ikke jordskælv? Åh, I ulykkesfugle! Ved I da ikke, at måneraketten blev opsendt for en halv time siden? Hahaha, de er en stor spøgefuld, professor. Jeg vil endda sige fuld af spøgefuldheder. Hallo, hallo, jorden kalder. Farten er nu 11 kilometer per sekund. De bevæger 8.000 kilometer over jordens overflade. Nej. Hallo, måneraketten her. Det viser sig, at DuPont og DuPont også er ombord. Der er sket en misforståelse. Jamen altså, det er jo grufuldt. Vores ildbeholdning rækker kun til 4 personer, og nu er vi 6 plus Terry. Hvad er sådan et par fæpander? Grødhoveder. Nu kan man vel ikke engang tillade sig at ryge en pive tobak på grund af den ild, som I to kødpander skal indånde. Hold op med at jammer. Det udvikler koldioxid. Nå, det var vist noget værre noget. Wolf, Tintin, kom her og se i polygonperiskopet. Jorden, vores gode gamle moder jord, er 10.000 kilometer borte. Fantastisk! Når man har oplevet sådan et pragtsyn, kan man dø roligt. Ja, vist. Men hvis det er dem lige meget, professor,
så vil jeg nu gerne leve lidt endnu. Bevares, som de vil. Det ved de bedst med dem selv. Tintin, vil de meddele jorden, at jeg overtager styringen af måneraketten nu? Der falder lidt ro over feltet. Dyponerne holder op med at snøfte. Pligterne fordeles. Wolf og Tintin kontrollerer instrumenter, og kaptajn Haddock kontrollerer sin whiskyforsyning. Endelig har man et øjeblik fred og ro til sine studier. Denne her etiket er ved at kigge nærmere på. Det var første kapitel. Jeg føler mig allerede meget klogere. Op med modet, gamle Adam. Til handling. Andet kapitel. Det var... Ja, hov. Hvad er nu det? Min whisky bliver til bobler. Hjælp! Jeg svæver. Ned med dig, glaset whisky. Hjælp! Så meget har jeg da ikke drukket. Og kære, hvorfor går du rundt i kabinen med hovedet nedad? Det er dypongerne. De har slået atommotoren fra. Hvorfor skal de dog altid pille ved alting? De er femikler. Hjælp mig, Wolf. Jeg kan ikke. Jeg flyver rundt i luften. Tintin, tryk på knappen, så får vi tyngdekraften tilbage. Måneraketten kalder jorden. Vi havde et lille uheld, men nu er atommotoren i gang igen. For en sikkerheds skyld tager vi de magnetiske støvler på. Ude mærket. Hvis atommotoren igen skulle gå i stå, kan vi færdes normalt i disse støvler. Sådan. Og her er Haddock støvler. Sig mig, hvor er han? Hvor er han blevet af? Kaptajn! Her er jeg. Tintin. Kan du sige mig? Jeg er en pipfugl. Jeg svæver. Blip. Kaptajn, vil du straks komme tilbage? Er du blevet ruset, eller er du blevet sindssyg? Ingen af dine. Jeg flyver bare tilbage til min kurs. Jeg har fået nok af jeres flyvende monster. Wolf, slå atommotoren fra. Jeg kravler ud og prøver at fange ham med lasso. Sæt op. Jeg er i lassoen. Så klap dog i, mand. Dine fjollerier havde mere kostet os livet. Ind med dig. Og hvis jeg griber dig i at drikke igen, bliver du låst inden resten af turen. Omsider er Haddock sikkert indenbords. Atommotoren kan sættes til igen. Og da kaptajn Haddock omsider bliver pinligt ædru, er han for en tid beskæftiget med kammersaksen. Dypongernes skæg og hår giver sig nemlig til at vokse vildt i rummet. Du skulle bare se dig selv i spejlet, Dupong. Kig hellere på dig selv, din skægabbe. Det er eftervirkningerne af en mærkelig sygdom, som de tidligere har været plaget af. De må klippe igen, kaptajn. Håret bliver ved med at vokse ud. Hvad pokker tror de ellers, det er, jeg er ved at foretage med menneske? Giv mig hellere en havesaks, hvis de har en, eller en plæneklipper. Au, det gør ondt. Hihi,
Det kilder ved ørerne. Næste. Og så hold op med det fniseri. Jeg har vabler over det hele. På hænderne. Men de her ønsker måske også en vandundulation. Eller kold permanent. Når verdenspressen engang spørger mig, hvad jeg foretog mig herop, så kan jeg svare. To politiet i skægget. Hallo. Jorden her. De har nu 3 minutter til at planlægge vendingsmanøvrer. Tornesol her. Det er godt, I minder os om det. Jeg havde sandt at sige glemt denne vigtige manøvre. Hvad vigtigt er der med det? Kære kaptajn, hvis vi fortsætter mod månen med raketspidsen for os som et projektil, bliver vi alle slået til plukfisk. Nå, du siger så på vindskidtet. Ja, naturligvis. Det er det, vi har motorerne til. Tag nu deres magnetiske støvler på, alle sammen. Også de, kaptajn, hvis de da ikke vil lege pipfugl igen. Jeg vil gerne. Jeg mangler snørebåndet på den ene støvle. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hallo. Måneraketten her. Vendingsmanøvre perfekt afsluttet. Vi kan nu langsomt tage farten af raketten og lande på månen. Godt. Land I bare. Snart er det vores tur. Sig mig, chef. Tror du for alvor, det lykkes dem at lande på månen? Ja, vist. Men om de kommer derfra igen, så det er jo en anden historie. Lad os lytte videre. Kalder jorden. Vi tager os nu en bid mad, inden vi forbereder landingen. Jorden kalder. Gør alt klar. Afstanden til månen er nu kun 6.000 kilometer. Afprøv automatisk styring. Opgiv kurs. Endnu 7 grader mod øst, Wolf. Sådan, ja. Ja, lige mod kraterets navle. Alle ligger ned i kabinen. Læg dig til. For 7, 17 saltvandsfisk. Dipong og dipong. Sådan et par verdens klovner. Hvis professoren så, at I ikke lå ned, så blev stridt af. Hallo? Måneraketten her. Atommotoren er koblet fra, og hjælpemotoren slået til. Farten tages af. Det hammer i vores tændinger. Vi har svært ved at trække vejret. Det er vidunderligt. Tænke sig, at vi om ganske få minutter vandrer rundt på månen, hvis vi da ikke alle er døde. Ærligt. Hallo? Kaptajnen har mistet bevidstheden. Det gør frygteligt ondt i jer. Jorden kalder. Kalder måneraketten. Nej, der kommer ikke flere livstegn, Baxter. Tintin er besvimet også. Denne forfærdelige stilhed. Det var hunden. Et dødshyl. Inden den også tabte bevidsthed. Hallo. Jorden kalder. Kalder måneraketten. Kom ind, måneraket. Nej. Der er noget galt. De skulle have svaret for længe siden. Prøv igen. Hallo. Måneraketten her. Professor Tournesol vil nu tale til jer fra månen. Vi er landet. Landet. Hvordan er modtagelsen? Kan de forstå mig? Ja, men vi hører mærkeligt lige.
Åh, det er bare de to politimænd, der ikke er helt vågne endnu. Tintin har iført sig sin rumdragt. Han befinder sig i det aflukke, hvorfra man kan forlade raketten. Og han vil som den første betræde månen. Åh, sikke et syn. Helt overvældende. Ingen træer, ingen blomster, intet levende. Himlen er sort som blæk med tusindvis af stjerner. Nu går jeg ned ad stigen. Kun nogle få ting endnu. Det næstsidste. Nu er jeg der. Jeg står på overfladen. Åh, vent på mig, Tintin. På månen. Jeg går på månen. Jeg svæver. Jeg springer. Jeg har sat målerekord i et længdespring. Ja, vægten er mindst 6 gange mindre her end på jorden, kaptajn. Ja, det ved jeg godt, men det er bare kæmpe. Ja. Er jorden? Man kan se det ud. Ja, nu ser den præcis ud, som når vi kigger på månen nede fra jorden. Ja. Det kommer vi forhåbentlig til at opgive i dag. Tintin, nu kommer Terje ned til jer. Jeg følger selv efter. Du er jo ikke disse der. Er det måneskib? Meteorer ramte lige der, hvor vi gik før. Det eksploderede ved nedslaget. Eksploderede? Jeg har ikke hørt noget. Nej, selvfølgelig ikke. Når der ikke er luft på månen, kan man heller ikke høre en eksplosion. Vi var heldige, at vi ikke blev ramt af nedslaget, kaptajn. Ja, ja. Men hvis de tror, at de kan fremme turismen på månen ved den slags narstreger, så går de fejl. Kære venner, stå der ikke der, uden at foretage jer noget. Vort udstyr skal i land. Wolf er allerede i gang. Hvad venter han forresten på? Hvad er det selv? Behøver han at være en evighed om at komme ned? Hallo, Wolf? Sig mig, hører de? Wolf? Se, kaptajn, stigen er væk, og døren bliver lukket i. Hallo, Wolf? Wolf? Den ingeniørsnude skal vel ikke til at starte i den, og efterlade os andre i det henrivende landskab. Netop som vores venner frygter, at måneraketten gør klar til start igen, så de skal efterlades på månen, bliver døren til rumskibet åbnet igen. Det er en grov sans, de har for humor, Wolf. De så grandgivelige ud, som om de ville lade os i stedet i det her rimelige landskab. Undskyld, det var vist et lille uheld. Ja, det var også dumt af mig, men jeg tog vist fejl af et af grebene. Nå, nok om det. Kaptajnen kommer op og hjælper dem med at udløse de store kasser. Tintin bliver her nede hos mig. Ja, det er nydeligt. Og lad bare slavearbejde til mig. Lad kamelen pukle. Deres arbejde er ganske enkelt. Hver kasse er forsynet med stålvejer. De behøver blot anbringe dem i det særlige hejsesystem, vi har ombord. Ja, jeg var op til Rolfo. Hallo? Måneraketten kalder jorden. Vi er ved at udløse materialet. Alt går planmæssigt. Og bortset fra et lille uheld med en knækket stålvejer, der forårsager, at professor Thorne Sol er ved at blive mast under en kasse, forløber alt virkelig planmæssigt. Jeg begriber ikke, at den vejer kunne knække. Det må skyldes de voldsomme vibrationer, der gennemrystede raketten, inden vi landede. Men derfor behøver de nu ikke at skubbe til mig, unge mand. Og den lille pause. De skulle hellere takke Tintin på deres grædende knæ. Uden ham havde de været mas nu.
Hvad er det med Wolf? Han har vist fået et ildebefindende. Wolf? Er det noget galt? Jeg aner det ikke. Jeg troede, jeg skulle besvime. Nu går det vist lidt bedre. Bare rolig, Wolf. Vi er lidt trætte. Måske ildapparaterne ikke er indstillet helt nøjagtigt. Og så finder Dupont og Dupont tiden inde til en lille promenadetur på månen. Tænk en gang. Er vi to vader rundt, hvor ingen andre før har været? Det kan man aldrig vide. Men se dig alligevel for. Se dig selv for. Jeg tør vede på, at du ikke havde lagt mærke til den kløft der lige foran. Naturligvis er det. Jeg ser alt. Forresten, hvilken kløft taler du om? Denne her. Og nu springer jeg. Jeg har altid beundret min egen lethed i bevægelserne. Ræk mig din hånd. Vi danser en lille ballet. Patte-dø. En ballet? Nå ja. Hvorfor ikke? Nej, vi må vist hellere holde op nu. Tænk, hvis folk så os. Folk? nej. Det du er et røvl. Der er jo ingen folk her. Der er ikke en kat på månen. Så... Hvem siger det, her bedre vidne? Har du aldrig for eksempel hørt om manden i månen? Som noget fors. For ikke at tale om de fodspor i månestøvet. Nå. Jamen, fodspor? Der er altså andre. Hallo. Dupont og Dupont, kalder måneraketten. Det er Dupont, der taler. Dupont, med det. Ja, ligesom Dupont. Hallo, hallo, Tornesol her. Vi har lige gjort en sensationel opdagelse. Der er mennesker på månen. Vi har nemlig opdaget nogle fodspor. Fodspor? Ja, det er nok en af os, der har sat den, skal de se. En af os? Ha! Nej, jeg må lige. Det kan umuligt være en af os fra raketten. Der er nemlig to parallelle spor. Lige præcis. Så er det vel deres egne. De er nok gået ring og kom på sporet af dem selv. Kan det virkelig tænkes? Ligesom dengang i ørken med din jeep. Rigtigt. Og dog, der er to sæt fodspor. Og vi er jo alene. Ring lige op til kaptajnen og spørg, hvad han mener. Tak, jeg hørte hele samtalen. I er helt alene om at være et par klapugler. Kom I hellere tilbage til raketten og sæt farten lidt op. I har kun ilt til en halv time endnu. Ja, vi kommer. Hvis man finder vores videnskabelige undersøgelser ligegyldige, så bevares. Men kaptajnen skal nu passe lidt på med sine fornærmelser. Der kunne jo være lokale klapugler på månen. Uddrag af professor Tornesols dagbog. 3. juni kl. 23.45. Det var meningen, at vi skulle opholde os her en hel månedag.
som svarer til 14 jordiske. Men da ildbeholdningen er bestemt for 4 personer og 1 hund, og ikke for 6, som tilfældet er nu, må vi reducere opholdet til 10 dage. Hallo? Hallo? Kalder jorden? De optiske instrumenter er opstillet, og de videnskabelige undersøgelser påbegyndt. Og den 5. juni kl. 19.20 er månetanken færdig til at køre. Kaptajnen er ved udkigsposten. Tintin er ved rattet. Han gør tegn. Alt fungerer normalt. Antennen er oppe. Man er parat til afgang. God tur og kør forsigtigt. Forladelse. Den er ikke så let at manøvrere med. Af min næse. Pas på, hold dig godt fast. Af min pande. Hallo, Tintin her. Bortset fra rystelser og knops er alt vel ombord. Ja, det siger han. Men jeg bliver ingen fast kone i hans måntasse. Der er dog forbandet ind i den her underklog. Jeg bliver snart til en smeltoft. Så tag hjelmen af. Du behøver den ikke, før vi står ud. Au! Først siger du, at jeg skal tage styrthjelmen af, og så bremser du som en sindssyg. Se der til venstre, bag de små klipper. Det ligner indgangen til en grotte. Den må vi se nærmere på. Går du med dig ind, kaptajn? Jeg er med på den værste. Ruff, ruff! Terje, vi havde næsten glemt dig. Du skal selvfølgelig med. Bare man nu vidste, hvor grotten fører hen. Lad os tænde lygter. Meget har jeg oplevet i mit liv. Men aldrig nogensinde volde. En drøbstenshule. Det tyder på, at der engang har været vand på månen. Ja, men viske. Ikke en droppe. Tag, hold den nu til os. Katten slår mig, næsten som helt domkirke. Man skulle ikke tro, at... En afgrund! Terje faldt der ned! Skynd dig, kaptajn! Tag dit reb og bind det fast her om en klippeblok! Jamen, det er ikke umuligt! Du vil da ikke! Jeg forsøger det umulige! Terje skal reddes! Vær forsigtig, Tintin. En hver anstrengelse tærer på din ildbeholdning. Så, nu er jeg fodfæstet på en lille afsats. Terje! Terje! Rebet er for kort. Jeg kan ikke nå længere ned nu. Så kom op igen for syv tørren. Kaptajn, jeg synes, jeg kan se noget røre sig dernede. Jeg slipper rebet. Slipper rebet, er du kæld? Lad være med det, mand. Ja, så havner vi samme sted. Du vil ikke komme til skade. Hvorfor svarer du ikke? Jeg har fundet ham til den. Hallo? Hallo, kaptajn? Terje er i live, men hans radio fungerer ikke. Lad rebet glæde så langt ned som muligt, så hugger jeg mig vej frem med en skarp sten. Hallo, Tintin. Terje er i sikkerhed nu. Hallo? Hallo? Tanken kalder. Vi er på vej tilbage nu. Et par timer senere kører månetanken ud på en ny ekspedition med kaptajnen, Dupont og Dupont samt professor Thorne Sollenbro. Tintin og Terje bliver tilbage i raketten sammen med Wolf for at hvile lidt ud oven på strabasserne. Det er sikkert rigeligt at se til, Wolf. Jeg reparerer i mellemtiden vores radio og måneudstyret. Det er snart spisetid. Jeg går ned og forbereder lidt mad. Skal jeg hjælpe dem? Nej. Endelig ikke. Det klarer jeg. Wolf er pludselig blevet så mærkelig. Han er helt forandret. Hvad kan der være ham? Jeg tror, jeg går ned og holder øje med ham.
Haha. Du havde vist ikke regnet med, at obersten ville rejse hele vejen til månen for at få hævn, hva'? Milde himmel, du har vel ikke slået ham ihjel? Bare rolig. Det var kun en sovepille, men forløbig løber Tintin ingen vejde. Og nu, Wolf. Tilbage til jorden. Uden at vente på de andre. Men vi kan da ikke efterlade dem til en grusom død her på månen. Bla, bla, bla. Ingen sentimentalitet, lille Wolf. Det er i forvejen småt med ilden. Vil du selv tilbage til jorden i live, eller vil du dø undervejs? Nej, nej, nej. Jeg mener, jeg vil ikke være med til sådan en ugerning. Pas på. Køderen leder efter sin herre. Men den giver vi samme behandling som Tintin. Hallo, hallo. Månetanken kalder igen. Hvad betyder alt det larm? Hallo, hallo. Wolf her. Ingenting. Tintin er nedenunder, og Terry vil også ned. Og nu er den rolig igen. Fortsæt I bare. Men vi har motorskade. Kaptajnen er ved at reparere solbatterierne. Vi er på vej tilbage. Fordømt. Vi må afsted straks, Wolf. Men motorerne skal varmes op, og det varer næsten en halv time. Hvor er jeg? Af mit hoved. Hvorfor er jeg bagbundet? Og hvor er de andre? Hallo, hallo. Så svar du for katten. Tanken kalder raketten. Er I færdig i søvn, Daniel? Mystisk. Stigen er hejst op, og døren er lukket. Hvad skal det nu betyde? Jeg har på fornemmelsen, at der foregår noget lyssky i den raket. Hallo! Tanken kalder raketten. Kan I så svare? Du forbarmende! Raketten slingrer. Bare den ikke vælter. Hvad er det dog for en klodrian, der har pillet ved startmekanismen? Du prøver vist at sabotere foretagendet, Wolf. Starter! Eller jeg skyder dig en kugle for panden. Nej, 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 nej. Du må ikke skyde. Jeg skal nok. Au! Min arm. Tintin. Så skulle vi mødes igen, oberst. De har nok ikke forandret dem siden komplottet dengang i Syldavien. Og de er ikke god til at binde reb. Krudt og kanel. Hvor kommer han derfra? Vores ven Wolf har skjult ham ombord. Det er et kønt komplot. Wolf har hele tiden spioneret for Bordurien. Og oberst Jorgen. Ja, de kalder dem måske stadig oberst Boris. Jeg nægter at udtale mig. Det kan også vente. Vi må straks tilbage til jorden. Vi har højst indtil 4 dage nu. De næste timer arbejdes der hektisk med at klargøre raketten. Og efter instruktioner fra jorden, startes den fremskyndede tilbagerejse. Hallo, landingsbane. Hvis alt går efter planen, så skulle de være tilbage om cirka 4 timer. Spørgsmålet er blot, om de har ilt nok. Jeg kan heller ikke lide, at radiokontakten pludselig er afbrudt. Ja, vi er i øjeblikket kursen med 15 grader. Hallo, kalder måneraketten. Men radioforbindelsen er afbrudt, og det har sin forklaring. Oberst Boris er nemlig kommet fri, og han har haft en ekstra pistol gemt i proviantrummet. Hehe, så bytter vi roller, mine herrer. Det kan de takke de 2 detektiver for. De fandt, at deres håndjern var sikrere end rebene, der bandt mig. Og nu har de dem selv på nede i lasten. De slipper ikke godt fra dette her, oberst. Vi får se, vi får se. Behold hænderne oppe.
Flytter Wolf. Der er ikke ilt nok til os alle. Nu skyder jeg de overflødige. Men du lovede at skåne dem. Hvad bilder du derind? Slip mig! Au, au! Hallo. Tornesol kalder jorden. Det er forfærdeligt. Oberst Boris havde befriet sig, og Wolf kastede sig over ham. De kæmpede, og nu er de begge døde. Måneraketten kommer atter på rette kurs og raser gennem rummet mod jorden. Vendingsmanøvren lykkes, men den sidste iltflaske er snart brugt op. Hallo. Jorden her. Kun 10.000 kilometer igen. Hold modet oppe. Vær klar til at koble den automatiske styring til. Hallo. Tintin her. Forstået? Men jeg er svimmel, og de andre døser. Ja, farvel med jer deroppe. Jeg er træt af at lytte til jeres samtaler. Når vi ikke får fingre i raketten, må den for min skyld gerne ryge af hækken fæld til. Hallo. Jorden kalder måneraketten. Ja, jeg hører sirenen. Den automatiske styring er sat til. Bravo. Læg den på deres køje, Tintin. Raketten er nu kun 1200 km fra jorden. Om et øjeblik afløses atommotoren af hjælpemotoren. Kom, vi kører til landingsbanen med det samme. Se, Baxters vogn er på vej mod landingsstedet, men det er forfærdeligt. Stans hans vogn! Gør tegn til ham! Han risikerer at blive knust og brændt op. Hallo, måneraket. Luk dørene op. Vi er landet. Hallo. Gode Gud. Ikke en lyd derindefra. Det er som at træde ind i et gravkammer. Professor! Tintin! Det lykkedes! Tintin slår øjnene op. Jeg... Hvad er der sket? Åh... Luft! Rolig! I er alle frelst. I er på jorden. Mine kammerater og Terry, er de i god behold? Professoren og de to detektiver og Terry er uden for fare. Men kaptajn Haddock er livløs. Kaptajn Haddock, det er mig, Tintin. Vi er på jorden igen, i sikkerhed. Han reagerer slet ikke. Pulsen er meget svag. Det er nok hjertet. Og han var jo sådan en stor ynder af whisky og sådan... Whisky? Hvem taler om whisky? Helt med den. Kaptajn, kære gamle ven, hvor gjorde du mig bange? Kære venner, kære venner. Hvilket eventyr. Her kommer jeg med whiskyen. Også et glas til mig. Det er første gang, jeg smager den slags. Men dagen, den må jo fejres. Prima var. Kære venner, vi har fuldført den største opgave i vor tid. Og vores spor er for stedse indgraveret på månen. Jeg lover dem alle. Hvad lover de, professor? Jeg lover, at vi vender tilbage til månen. Hvad siger de? Vender tilbage til månen? Aldrig i livet. Aldrig, siger jeg. Om jeg så blev splidt og gal. Der er kun et sted, der er ved at være. Her på vores gode gamle jord. Rigtig, kaptajn. Skål! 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 Skål!